I dag skal vi servere en champagne fra den lille biodynamiske producent Marguet i Ambonnet. Det er en blanc de noir, det vil sige en champagne fremstillet på ren pinot noir. Til servering der bruger vi en barneski af mærket Atomic, som har den helt rigtige vægtfordeling til opgaven. Og vi finder lige kanten, den sidder her. Og så er vi klar. Thank you.